Bander af unge danske indvandrere forbereder sig på en krig om magten med hårde våben. Nyhederne søndag. God aften. Indvandrerbander i Danmark ruster sig lige nu til krig. Krig med andre om magt og penge, og de er stærkt bevæbnede og frygtløse. TV2-nyhederne har fulgt banderne og kan her vise sider af en underverden, der ikke skyr nogen midler. En ghetto i København. Drengene her er mellem 15 og 25 år. De er hårdkogte gangster med et klart mål. Vi starter først med småting. Til sidst har vi vores egen rygerklub. Og det andet, så har vi et helt territorium. Hvad mener du med territorium? Territorium, at vi overtager fucking Sjælland og København. Stille og roligt, Odense, Jylland, hele lortet bliver vores. Vi er i Avedøre stationsby uden for København. Her er det AAA, der bestemmer. En sammenslutning af indvandrere fra Amager, Albertslund og selvfølgelig Avedøre. Det er bare sådan, hallo. Vi holder byer, der holder sammen, så går vi ud og fucking nakker de perker, der skal dø. Færdig. Billederne her stammer fra videoen 187. Filmholdet har fulgt AAA i flere måneder. Vi har fået lov at bruge billederne og interviewe nogle af medlemmerne, men vi må ikke afsløre deres fulde identitet. Ifølge Rigspolitiets særlige afdeling for bandekriminalitet er omkring 1000 unge indvandrere organiseret i grupper som AAA, og netværket imellem dem er stærkt. Det forhold, det er bare, som en bror har til en bror. Det indvandrermiljø, den er meget stærk forholdsmæssigt og følelsesmæssigt, så hvis du kender en dreng eller flere drenge, som du opvokser sammen med, du bliver sammen med dem. Det handler om kontrol, om penge og om at beskytte sit territorium. Det betyder alt for mig. Mit område er alt for mig. Prøv at forklare, hvordan det? Jeg er født og opvokset her. Jeg passer på det, hvis der sker noget. Vi kan godt samle de der 30-40 stykker, hvis der er. Det ved de også, dem vi har mønstre imod, hvor mange vi er. Netop den indstilling har adskillige gange ført til opgør mellem indvandrere og rockere. Billederne her er fra Odense i februar måned 2004. Et opgør mellem indvandrere og rockere resulterede i 2 skudepisoder og et smadret klubhus. Aarhus i april måned, Hells Angels klubhus i flammer. Der er rygter om et lignende opgør, men gerningsmændene blev aldrig fundet. AAA har ikke været i clinch med rockerne, og spørger man Aziz, ja, så kommer det heller ikke til at ske. Rockerne er for dem selv jo. De er pensionister. De skal bare træde tilbage. Men også, det kommer på billedet her. Fokuserer på os. Er du ikke bange for Hells Angels? H.A.'erne? Ja. Nu er jeg ved at græde i bukserne slet ikke, mand. H.A.'erne, mand. Det er dem, der burde være bange for os, mand. Det er de faktisk allerede begyndt at være. Hvad mener du med det? De tjekker fuck med os. De kan læse mere om indvandrerbanderne på vores hjemmeside. Det er på nyhederne tv2.dk. We do it every Sunday. We set it up in the morning, we take it down in the afternoon. Og det gør de for at vise, at krigen i Irak har mange ofre. Denne weekend blev en af de blodigste. Der er blevet god tid til at passe haven, men hvad går taberen fra formandsvalget ellers at gøre sig af tanker? En villavej i Rødovre har fået slimede, ulækre, uvelkomne gæster. Irakerne er blevet ramt af det værste terrorangreb siden landets nye regering trådte til i april. 98 mennesker mistede livet. Indbyggerne i byen Musaib går stadig chokeret rundt på det sted, hvor den dødbringende eksplosion fandt sted. I aftes var gaden her mellem moskeen og markedspladsen fyldt med mennesker. Og i den overvejende shia-muslimske by var mange også på vej til aftenbøn, da en selvmordsbomber sprængte sig selv i luften lige ved siden af den her tankvogn. Fortvivlede familiemedlemmer leder stadig efter deres kære i et moras af smadrede biler og bygninger. Mindst 98 mennesker er blevet dræbt, og over 150 blev såret ved dette angreb. Både den irakiske regering og myndighederne synes ude af stand til at forhindre terrorangrebene. Inden for de sidste 48 timer har alene Bagdad været udsat for 15 selvmordsbomber.
Siden marts 2003 har anslået 28.000 irakere mistet livet. Tabstallet for de amerikanske styrker er knap 1800. Og i USA har Det Hvide Hus besluttet, at der ikke må tages billeder af de kister, der bringer de døde amerikanske soldater hjem. Så bliver dødsfaldene ikke så synlige. Men det synes en gruppe i Kalifornien, at de skal være. Let's go ahead and start setting up. Yeah. Okay, here we go. Det er søndag morgen i Santa Barbara i Kalifornien. What we're doing now, we're just